Ja da. Nu det er det her. Det er det. Jeg har valgt dig, fordi jeg vil den bor dig og med og lover dig og ja. Jeg er til dig, ja. Jeg har den på dig mange, mange år. Og den er der min. Ved du? Det er til med mig. Ja, jeg vil. Jeg vil gerne fortælle jer en historie om mig selv og min mand. Der var engang en lille havfru, som hed Sissel. Hun mødte en prins, der hedder Christian Larsen, som boede i et slot i Kongeriget. Jeg vil gerne have millionærliv. Jeg vil have den rigeste liv. Okay. Jeg er en stor pige, men jeg måske bare lige vende sig til det. Og det må godt da. Ja, jeg synes, at det holder op af den indelighed. Da jeg flyttede på gården, så føles det meget ved underligt og fortrymmen. Nogle gange så går det op og ned. Ja, jeg er ikke hende, men jeg er ikke meget mere. Au! Jeg vil have, at vores kærlighed skal være ægte. Magien lever inde i os. Det er det her liv, jeg vil have. Det er det, jeg drømmer om. Er de færdige? Ja.